pejling og afstand, der er det tænkt med, at man skal lære at bruge et kompas til at tage en kompaskurs ud til en ting. Og så derefter, så skal man komme med et bud på, hvor langt det er derude. For at bruge kompasset, der findes der flere forskellige typer kompas. Det her er et traditionelt gammelt kompas. Der findes kompasser også, hvor der er indbygget spejl i, som er bedre til at tage en pejling med. Den måde, man tager en kompaskurs på, det er, at man tager kompasset op i den her type her, sigter hen over kompasset, og så er man simpelthen nødt til at køre den en lille smule ned, stille og roligt køre den ned, og så rette nålen ind. Og så vil man kunne aflæse heroppe, hvad kompaskursen er. I det her tilfælde, der vil være 154 grader hen til målet, og målet, jeg har fået udpeget, det er hjørnet af bygningen derhenne, og der vil jeg anslå, at der er ca. 100 meter. Det man så gør bagefter, det er, at man som underviser har fundet nogle markante fikspunkter ude i området, og der har man så allerede målt af på kortet, så man ved lige nøjagtigt, hvor meget der er målt op på kortet i grader, og man ved, hvor afstanden er. Den måde så kan man lave flere forskellige punkter, hvor eleverne skal tage pejling ud til og afstandsbedømme, og så kan man så bagefter se, hvor tæt man er kommet på.